Og så var jeg et rutsjebane, som der var stor. Ja. Og bagefter kom der en dreng, der rutsjede med en rød, der var mint, og en, der rutsjede ned på den blå, der var størst. Okay, hvad for en prøvede du? Ja, jeg prøvede den blå, og så faldt jeg ned i det allerklogeste vand, hvor jeg var et springvand, og så faldt jeg ned igennem springvandet. Var du alene, eller kørte du sammen med nogen? Jeg kørte ikke sammen med nogen. Jeg turde det godt alene. Du er en stor dreng. Kildede det lidt i maven? Ja, det kildede lidt i maven. Fik Så man... faldt jeg ned i det springvand, der var i vandet. Okay. Og så synke. Og så var jeg ved at synke. Så var du plaskvåd. Og så blev jeg plaskvåd over hele min krop og faldet. Hov, pyt med det.